som varer 3 minutter, viser den amerikanske flinthugger Greg Nunn hovedtrækkende i, hvordan man i yngre stenalder fremstillede flintdolke. Dette håndværk var højt specialiseret og krævede både viden og håndlag. Slutresultatet var til gengæld også uovertruffet. Fra grim flintknold til elegant dolkglød. En forudsætning for at få et vellykket resultat var ordentligt råmateriale i form af en flad flintknold uden frostskader og revner. Flintknolden her er fundet i et moderne kridtbrud syd for Aalborg. I yngre stenalder blev sådanne knolde fremgravet i kridtundergrund ved Aalborg i regulære mineskakter. Første stadie i dolkfremstillingen er at fjerne den hvide kridtoverflade, hvilket sker med en slagsten. Ved samme lejlighed testes kvaliteten af flinten. Flint af høj kvalitet og uden revner afgiver således en karakteristisk klingende lyd. Lidt ligesom når man slår på et glas eller porcelæn, mens flint af dårlig kvalitet ikke har nogen klingende lyd. Herefter starter den grove formgivning, og dolkplanken tilhugges skiftevis fra to sider, ligeledes med slagsten, eller en blød hammer i form af et slagredskab af for eksempel kronhjortetak. Imellem de kraftige slag bruger flinthuggeren meget tid på at klargøre slagfladen eller platformen. Dette sker ved, at han nærmest gnubber en flad sten på kanten af, hvor han ønsker at slå. På denne måde styrer flinthuggeren processen og kan meget præcist forudsige og kontrollere, hvor stort det næste afslag bliver og hvor det kommer til at ligge. Hvis flinthuggeren undlod denne omhyggelige tildannelse af slagfladen og i stedet slog hårdt og ukontrolleret, ville der være en meget stor sandsynlighed for, at dolkplanken i stedet rækkede. Flinthuggeren fortsætter den tosidige tilhugning af dolkplanken, indtil planken har den ønskede form og tykkelse. For at skabe en smuk og harmonisk udseende dolk, er det vigtigt, at æggen er lige. På dolke af denne type, det vil sige de lancetformede, løber bladets kanter i et med grebet. Grebet har desuden samme tykkelse som bladet. Jo tyndere dolken bliver, det større er også risikoen for, at den knækker. Når dolken næsten er færdig, giver flinthuggeren den sidste finish. Dette er eventuelt sket med en trykstok, som er et redskab bestående af et træskaft og en trykspids lavet i kobber eller tak. Et sådan redskab er velegnet til at fjerne små, tynde og aflange afslag. Fremstillingen af denne dolk tog ca. 3 timer, og dolken mangler nu kun at blive skæftet. Andre og mere avancerede dolktyper havde fremstillingstider på op til 24 timer. De lange fremstillingstider og dolkenes elegance siger noget om den status, der var behæftet ved at bære disse dolke.